Vi er tilude på Kommunale i Aarhus, Sears Park, hvor AGF og FC Midtjylland på mandag skal spille Superligaen. Kim, hvilken kamp bliver det, tror du? Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål. Det er sgu svært at forudsige, hvad det bliver for en størrelse. Det kan både blive en dreng og en pige, sådan som jeg ser det. Fordi det er to hold, der har haft deres udsving begge to i den her sæson. Og kan spille en god kamp, og så falde helt sammen i den næste. Man kan sige, at AGF har fået point i fire ud af de seneste fem kampe, og det er jo sådan set meget fint, ikke? Man havde den her kamp mod Randers, hvor det ramlede fuldstændig, og rammer man noget af det bundniveau igen, så får man det svært mod et FCM-hold, som scorer mange mål, men som omvendt så også indkasserer mange mål, så der er muligheder mod midtjyderne, helt sikkert. Ja. AGF har slået nummer 1, 2 og 4 i Superligaen. Ja. Midtjylland ligger nummer 3. Er det bare en tilfældighed, eller er der et eller andet til AGF-fansene i vente på mandag, tror du? Jamen, hvis man lige tager Hobro ud af den ligning der, så kan AGF egentlig som udgangspunkt godt lide at spille mod de her lidt større hold. FC Midtjylland, Brøndby, FCK, hvor man er lidt den her underdog og kan trække sig længere tilbage på banen og udnytte fysikken og de hurtige omstillinger. Og det tror jeg også, man vil se mod Midtjylland på mandag, at man vil stille sig godt tilbage i kæderne og hænge fint sammen, som man også gjorde i 80 minutter over i Farum, og så satse på nogle omstillinger og nogle dødbolde, og så håbe på det bedste ud for det.